Her har vi Ditte. Ditte er handicappet og skal derfor have en hjælper fra kommunen til at hjælpe hende med de mest basale ting, såsom at lave mad. På grund af kommunens mange besparelser får hun ikke den hjælp, hun har brug for. Det hele startede i USA, da der opstod en boble på boligmarkedets priser. Dette gjorde, at i 2007 faldt priserne drastisk på boligerne i USA. Det førte til en finanskrise i hele USA, og senere den 15. september 2008 gik den 4. største bank i USA, Lehman Brothers, konkurs. Herefter blev bankerne rundt omkring i verden meget usikre, for hvis en så stor bank som Lehman Brothers kunne gå konkurs, hvad skulle der ikke så ske med deres bank? Derfor begyndte bankerne at kræve lån tilbage af forbrugerne og blev mindre villige til at låne penge ud. Når danske banker ikke vil låne penge ud til virksomhederne, så falder produktionen, og når produktionen falder, så bliver der brug for mindre arbejdskraft. Så bliver folk fyret i Danmark. Det gør, at en masse mennesker kommer på kontanthjælp, hvilket danner underskud i den danske statskasse. Som vi kan se på vores arbejdsstyrke fra 2011, så er der flere, som får penge af staten, end der er folk, som er i beskæftigelse. Faktisk koster en dansker, fra de bliver født til de dør, ca. 800.000 kroner for samfundet. På grund af den høje skat og de hårde tider flytter virksomhederne ud af Danmark og til andre lande, hvor de kan få billigere arbejdskraft. Dette gør, at der kommer flere arbejdsløse. Sorte penge koster hvert år staten ca. 50 milliarder kroner. Hvis vi lempede skatten, ville virksomhederne blive i Danmark, da danskerne ville kunne gå ned i løn, uden at de ville mærke det. Når virksomhederne bliver i Danmark, kommer der flere i arbejde, og når der er flere i arbejde, stiger væksten. Dette vil gøre, at statens udgifter falder, og indtægterne stiger, hvilket resulterer i, at de offentlige finanser forbedres. Når den danske stat får flere penge, har de penge nok til at give Ditte den rette pleje, som hun har brug for.